Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. Goddag. I dag der skal vi lave en grej-test. Med forskellige korpses uniformer og skjorter. Vi har taget lidt skjortepynt med hjemmefra, eller det falder for oven. Hvad skal vi starte med? Vores skjorte. Ja. Det er skjorten. Den er almindelige, fordi den har jeg nemlig allerede på. Yes. Så kan vi lige starte med det. Okay. Yes. Det er FDF-skjorten, som de fleste FDF'ere vil kende den, og som andre korps måske har set på afstand. Ja. Der er plads til perler herovre, som er vores mærkesystem. Mm. Så er der plads til sygemærker her. Ja. Så er der skjorten. Ja. Kredsbetegnelsen. Mhm. Ja, så er der til Ziptex. Den har lynlåslomme her ja. Og her. Yes, en yder og en inderlomme. Ja, så har den sådan net en, der er min telefon lige. Oi. Hvordan, det er nogle store lommer, der er her på brystpartiet, ikke? Jo, altså, jo. De går sådan helt ud i armhulen. Så er der også en lynlåslomme herop. Ja. Den er lidt besværlig at bruge. Ja, det er lidt svært. Den er lidt irriterende. Ja. Men den der kuglepensholder, der er her, den bruger jeg tit. Så der er det sådan nogle her. Du har hængt nogle Ziptex, men jeg hænger også sådan noget tingeltang lige. Ja. Og så kan man smøre ærmerne op. Ja, det kan man nemlig. Og så kan man lige sætte den fast her med sådan en hubba-dubba. Yes. Yes. Er det let? Ja, nu er den selvfølgelig fyldt alle mulige ting i lommerne. Nu har jeg fyldt alt muligt i den, men det er selvfølgelig ulempen ved, at der er store lommer i der, man kan fylde alt muligt i. Den er meget tynd. Ja, altså det er ikke fordi, man kan bruge den sådan. Ja, altså jeg bruger den tit som sådan en trøje, hvis det er om sommeren. Ja. Og jeg skal lige have et eller andet på armene. Men den er også god, når man kan smøge ærmerne op på den, fordi så er den heller ikke for varm om sommeren. Den kan ikke bruges som jakke. Det er den for koldt til. Selve skjortekvaliteten er ikke, hvad den har været engang, som vi måske lige kommer ind på med den gamle skjorte. Men der er trykknapper i den her, det synes jeg er ret rart. Ja. Hvad koster sådan en her? 549 kroner. Det er alligevel en del. Yes. Men det er generelt dyrt at købe uniformer. Ja. Normalt så vil vi jo bedømme det, vi tester med at give propeller. Ja. Men for ikke at skulle rangere korpsene op mod hinanden, så har vi valgt at sige, at det undlader vi lige i den her grejtest. Ja. Cool. Næste skjort. Yes. Hvad skal vi tage nu? For en pigespejder. Det kan vi godt. Så skal jeg ind og klæde om. Yes. Vi er lige hoppet indenfor for at skifte uniformer, fordi det er latterligt koldt udenfor, mens vi lige optager det her. Okay. To the table. Du har fået en trøje på. Ja, det er grønne pigespejder. Ja. Det står hernede. Yes. Og der er et logo der på armen. Ja. De grønne pigespejder har haft en skjorteuniform, ligesom andre korps, men har valgt at gå over til den her trøje, som er deres officielle beklædning. Så de fleste spejderkorps har tørklæder med, men det har vi kun lige til DDS'erne. Ja. Ja. Men ja, så er der en lynlås, der lyner skævt. Ja. Og så er der lynlåslommer hernede. Ja, så er der en brystlomme. Det er der. Der er sådan en okay plads. Man kan godt have sin mobil hernede. Mm. Oj, oj! Hvad så? What? Hvad foregår der? Den her lomme er kæmpestor. Den her lomme, den er sådan normalt så også. Der kan være en pose slik, og der kan være der kan være tre rullader nede i den her. At det er virkelig en stor lomme. Prøv at mærke. Og det er voldsomt. Man kan slet ikke nå derind. Nej. Man kan have en økse hernede. Det skal man måske ikke. Jeg synes, det er dejligt, at der er lynlåslommer i den her. Jeg kan faktisk også meget godt lide stoffet. Det er ret rart stof. Er det mærkeligt, at det ikke er sådan noget skjorte, sådan noget uniformskjorte? Noget? Altså, jeg synes ikke, den virker lige så officiel. Nej, det synes jeg heller ikke. Lige så sådan formel. Nej. Så, men det er måske også fint nok. Ja, altså jeg vil synes, det var mega fedt at være på lejr i sådan en her. Men jeg tror, at jeg vil til sådan officielle arrangementer, vil jeg have det lidt underligt med. Ja. At bakke rundt i en trøje. Ja. For det kunne jeg også finde på at tage på derhjemme. Ja, det er måske lidt upopulært at sige, men jeg tror, at den er bedre til at tage på kursus i, end vores FDF-skjort er. Ja, fordi det er nemmere at løbe rundt og tonse i den her, end i en FDF-skjort. Ja. Det er mere sådan et funktionelt lag. Men den er meget behagelig, og den er faktisk ret varm. Og det er meget godt. Ja, altså jeg fryser ikke sådan rigtigt nu. Den koster 439 kroner. Det er 100 kroner mindre. Det er det. Men det er selvfølgelig også en trøje, og ikke en skjorte. Ja. Så det var de grønne pigespejder. Ja. Så skal vi videre til det næste. Det skal vi. Så kan vi tage KFUM. Der, ja. Der skal vi begge to i tøj. Oi. I KFUM'ernes tøj, der er to dele. Der er sådan fliser, og så er der deres uniform til udover. Altså, man behøver ikke have flisen. Deres skjorte eller uniform er den officielle. Ej, den er med lynlås. Jeg føler, man gør noget forbudt. Ej, ja. Det er sygt underligt. Ej, jeg kan slet ikke lide det her. Yes. Så er vi tilbage. Så er vi her. Ny uniform. KFUM-uniformer. Yes. Ja. Hvad laver den her? Hvad er det? Det føler jeg også noget mærkeligt noget. Men det er bare sådan. Det er bare sådan, den er lidt for kort. Det er sådan noget strid. Den er grøn. Meget. Men den er en flot grøn. Ja, og så er der to mærker på den fra start.
Det er vel deres korpslogo. Ja. Og tror du ikke, det her er noget internationalt spejder eller et eller andet? Noget? Nå, det kunne det er godt nok en del af noget større spejderbevægelse. Kan jeg forestille mig? Jeg ved det ikke. Nej, altså hvad, vi ved ikke noget. Så sådan, alt hvad vi siger her nu, det kan være rigtigt, det kan også være super forkert. Det er med det kæmpe forbehold, at vi aner ikke noget som helst om spejderkorps. Ja. Og hvis der sidder en KFM'er og ser med derude, så må I rigtig gerne rette os eller fortælle os, hvad de ting, vi ikke ved, skal bruges til, hvad de skal bruges til. Informer os. Prøv lige at dreje rundt. Jeg har ikke set den på ryggen. Jeg kender den ikke. Der er sådan, hey, der er et Danmarkskort. Ej, hvor fedt. Ja, det er ret fedt. Ej, det er sjovt. Ej, det har jeg aldrig set før. Jamen, det er virkelig flot. Og den her. Og den her? Det ved jeg ikke heller. Nej. Jeg tænker måske, det er til tørklædet. Den har trykknapper. Det synes jeg er rart. Ja. Så er der lynlås inde bag ved trykknapperne. Oh, der er en kuglepindlomme her. Eller holder. Ej, det er lidt smart. Det er lidt smart. Så ind under den, så har du flis på. Yes. Flis er faktisk lidt lækker. Mm. Men der er også... Lommer. Lommer. Det er virkelig en dejlig flis. Det er altså, sådan, den er, den er flis. Virkelig lækkert stof. Ja. Men jeg tror ikke, det er den varmeste flis. Det tror jeg heller ikke, men det er bedre end ingenting. Ja, og det er dejligt, den, altså den kan jo knappes på skjorten eller uniformen, og det synes jeg er ret smart. Ja. Hvis man lige skulle give et lille tip til KFM, det kunne være mega nice, hvis man lige kunne lyne skjorten og flisen her sammen. Ja, det havde været lidt. Det havde været sindssygt. Så er det her sådan en vandtæt lomme, eller hvad? Øj, den er udefra. Ej. Det virker som sådan en vandtæt lomme. Ja, ej, smart. Så er der også lommer her. Ja, sidelommer. Altså selve uniformen er også i noget ret godt sådan. Ja, det er ret, stof. Ret lækkert stof. Ja. Ja, det er meget lækkert. Ja. Man føler, at man kan holde til noget. Man kan, man kan tonsle i det, uden det går i stykker. Og vi har slet ikke snakket om, der er også nogle små ting her, tror jeg. Lige sætte den på, ja. Smæk den fast. Bum. Yes. Det er flot. Ej. Så man lige ruller pænt op. Gør det ordentligt, ikke? Men ja. Selve uniformen, den koster 549 kroner, og flisen, den koster 219. Så selve uniformen er ligesom FDF-skjorten? Ja. Skal vi hoppe i den næste? Det synes jeg. Den næste skjorte, vi hopper i, det er de danske baptister spejderkorps. Åh, der er god plads i den her. Okay, så fik vi baptistspejdernes uniform på. Ja. Den er blå. Det er den. Lille mærke, fine knapper. Der er sådan en, ligesom vores, den røde på den gamle skjorte, til at hænge den op på. Ja, der er så der. De her skulderfindehutter. Skulderfindehutter. Og så er der lommen her. Den er med knap, men ikke trykknap. Sådan en. Nej, det er de gode gamle knapper. Ja, men sådan nogle er jeg ikke så gode til. Men der er også en lomme her. Så der er en skulderlomme. Den er lidt smal. Og så plads til en kuglepind. Der er også her til kuglepind. Nej, det er smart. Og det er smart, de har markeret. Den stikker ud. Og det er måske meningen. Så kan der hænge kuglepind ned der. Utsch. Der er ikke nogen lommer indvendigt. Nej, der er ikke nogen lommer indvendigt. Det er kun de der, de to der. De er ikke så store. Det er ikke sådan en uniform, man fylder mega meget skræmmel i. Nej. Der er ikke nogen skulder, hvad hedder sådan nogle opsmørings... Nej, det er der ikke. Den er bare straight. Yes. Vi har bestilt dem her i de størrelser, vi normalt bruger. Og de er rimelig store. De er lidt volumøse. Ja. Men til gengæld kan man jo også have en stor vinterjakke ind under den her. Det er rigtigt. Den er stor i størrelse. Ja. Prisen på sådan en her bandit er 549, ligesom flere af de andre uniformer, vi har haft på. Ja, fint. Ja. Skal vi prøve den næste? Standardpris. Ja. Ja, lad os hoppe den næste. Yes. Det er søspejder uniform. Den her, den er i størrelse 152, og det var fordi, de havde den kun i børnestørrelse. Den kæmper jeg mig lige ned i. Velkommen i søspejdernes, i hvert fald i børnesøspejdernes busseronner. De voksne ser lidt anderledes ud, men det er måske det, man kender, hvor der er den her røde snor, der zigzagger der. Nå, den er meget sød, den her. Jeg føler mig lidt som sådan en lille sømand. Der er nogle lommer. Ja. De sidder der. Der er nogle knapper. De sidder der. Der er en lynlåslomme her. Mm-hmm. Den er meget smart. Er den nemmere at arbejde med, end dem, der lyner den her vej? Ja, det synes jeg. Henover. Det synes jeg. Så nedad er bedre. Ja, men jeg tror også, at tingene falder ud. Ja, det skulle jeg sige. Ja. Det er måske ikke så smart. Der er ikke nogen lommer heroppe. Der er de her lommer hernede, de kan ikke lynes. Ja. Men jeg tænker, de er gode, når man er ude at sejle. Ja. Fordi det er koldt, og så kan man lige... Den er ret behagelig at på. Den er lidt lille i størrelsen. Ja. Det er noget meget fint stof. Det er tykt stof. Ja. Det kan holde sig nede. Men det tænker jeg også ret godt, når man er ude at sejle, fordi der er jo ret meget vind og sådan noget. Og den kan jo ikke, som I kan se, så kan den ikke lynes op eller knappes op, så man skal ligesom have den over hovedet. Det er en overhovedet ja. Den uniform, du har fået på, Halberte, den koster 3,99. Så det er noget billigere end de andre, men det er formentlig også fordi, at det er en børneuniform. Ja. Ja. Skal vi en ny? Ja, hvilken en skal vi tage? Skal jeg hoppe ind, så? Så får jeg det den gamle. Godt. Det her er den gamle FDF-skjorte. Så kom vi i den gamle skjorte. Det gjorde vi. Din, det er Magnus' gamle. Det er Magnus' gamle. Ja, den er blå. Den er blå. Der er trykknapper her.
lommer med trykknapper her. Ned på ryggen. En strop, der er gået lidt i stykker. Ja. Den skal sidde sådan der. Derfor en rød strop. Sådan der. Ligesom det var på baptisternes. Der er det gamle mærke gitter her. Jeg havde fuldstændig glemt, hvordan det ser ud. Men der havde man firkantede stofmærker i det gamle dage, skulle jeg til at sige. Kan vi lige, flot farve. Ja. Det må vi nok ikke sige. Brystlommer. To brystlommer. Og en skulderlomme. De er med trykknap alle sammen. Yes, den er okay at komme i. Er det bedre end lynlås? Ja, det er nemmere. Ingenting indvendigt. Det er dejligt, det her stof. Ja, det er lidt tykkere, end det er på den nye. Ja. Men den virker ikke tung den af den grund. Nej, den er sådan dejlig lidt. Ja. Den er fin. Yes. Det er jo et museumsklenodie. Der er ikke nogen pris på den, fordi den er ikke i salg længere. Den sælges ikke mere. Man kan sikkert finde den på Den Blå Avis eller andre steder, hvor man sælger brugte ting. Kan vi hoppe videre? Til den sidste. Yes. Det er det, sådan. Det er den, vi har tørklæde til. Og den her skjorte, den har en masse mærke på. Og det er, fordi jeg har lånt den af en af mine venner. Det er mærkeligt, det her. What? Har du puttet tørklæde på? Ja. Ja. DGDS. Det danske spejderkorps. Hey. Way. Den ser blå ud. Der står det danske spejderkorps her. Og så er der lige et lille logo. Mm-hmm. Så er det tørklæde. Ja, men det har det været vidt en gang. Ja, det tror jeg. Det har været vidt en gang. Det har været vidt. Rundt. Så kan man sy mærker på hele armen, som vi kan se, der er blevet gjort her. Der er ikke lavet sådan nogle felter, ligesom det var på vores gamle. Nej, det er måske lidt med at tage fri fortolkning. Så er de med almindelige knapper. Der er også lommer herop. De er med trykknapper. Nå, det er sjovt. Det er forskelligt. Det er også en okay størrelse. Ja, det er fint. Det var en pose lig i. Der er ikke nogen lommer inde i. Der er heller ikke nogen på ærmerne. Der er ligesom de to lommer. Mm-hmm. Det er noget fint stof. Det er sådan det ser meget tykt ud. Ja, det er sådan, jeg tror måske, det er den tykkeste, vi har haft indtil videre. Og det er altså næsten cowboybukse tykt. Ja. Hold op. Men det er jo egentlig meget rart, når det er koldt. Ja. Men ja, den kan ikke smøges op, så den bliver nok lidt varm om sommeren, tænker jeg. Det der S'ernes uniform, den koster 479, så det er altså også noget billigere end de fleste af de andre. Ja. Så er der ikke så meget med at sige til det, tror jeg ikke? Nej. Nej. Så skal vi bare have sluttet af ved bordet. Ja. Yes, så kom vi igennem alle skjorter, uniformer, trøjer, flis og busseronne. Og det er selvfølgelig ikke alle korpses forskellige ting, vi har prøvet, men det er dem, vi lige har kunne anskaffe os. Ja. Og det var sjovt. Det var meget fedt at prøve noget forskelligt, og prøve noget andet fra det, man kender. Hvad var din yndlingsting, du så fra de andre uniformer? Lidt mørkeblå stof, synes jeg var sjovt at se noget med nogle forskellige, forskellige knapper på. Og så synes jeg også, at regntøjslommen på KFM'ernes er en meget sjov gimmick. Altså, jeg synes, det var ret fedt med den der strop. Den savner jeg også lidt på vores. Ja, den er god. Ja. Man lige kan hænge den op der. Og så synes jeg, at den der flis, man kunne sætte ind i, den var ret smart. Ja. Yes. Det var alt for den det her video. Det. Tak fordi I så med. Hey. Hvis der er nogle ting, vi har spurgt ind til, eller I ved, at vi gør faktisk sådan her med den her uniform, eller vi gør sådan med den her trøje, så må I gerne lige skrive. Også så vi kan lære, hvad det hele er, det er gået ud på. Ja. Subscribe gerne på kanalen, og tryk lige på klokken, så I får en notifikation, hver gang vi lægger en ny video op til jer. Og ellers, så ses vi bare i vores næste video. Hej! Hej!